Hvad kom du der? Jeg kan ikke komme ud! Du skal smide en nade, Frank. Ja, bare smide den. Har du nade? Ja. Jeg kan ikke samle den op. Ingen gang jeg ser den på tab. Har du nade, så har du den. Jeg har ingenting. Bare kast en nade ved siden af mig. Det er også lige meget, hvis jeg dør. Ja, nederen. Find a hole! Nej, jeg sidder her stadig! Hjælp mig lige ud. Du kan ikke hoppe ud i bilen, eller hvad? Jeg kunne ikke det. Nej. Jeg kan ikke veste dig. Jeg kan ikke veste dig. What the fuck? Hvad er det for noget? Hvordan er det med et spil? Prøv lige skyde lidt på mig. Nej, jeg kan ikke noget. Nå? Ej, hvad er det for noget? Ej, det er fucking nederen. Fuck, du har... Okay, du har drømmen jo! Det er lige meget, jeg sidder fast i væggen. Ej, hvad er det nederen? Ej, hvad fanden sker der?